Okay, så først så downloader jeg lige Tor. Tor det er den browser, jeg kommer til at bruge til at komme ind på dark web. Og så connecter jeg. Så går jeg ind på Vice City, hvilket er et marked for stoffer inde på dark web. Det her det er en captcha, som er en kode, som du bruger til at komme ind på hjemmesider, som gør så robotter for eksempel ikke kan komme ind. Nu er jeg så kommet ind på Vice City, og som I kan se, så er der en masse stoffer og ulovlige hacker ting og sådan noget. Alt muligt. Som I kan se, så er der også ulovlige ID'er, kørekort, pas og alt sådan noget. Og hacker software. Og det her det er en hjemmeside, hvor man kan købe pas i England. Det her det er så ulovlige skydevåben og sådan noget. Her kan I se, at man kan lege en hacker, hvor at du kan købe en small, medium, large eller en large, altså sådan en pakke i forhold til hvor svært hacket det er, og hvor svært det er, det de skal gøre. Ja. Det her, det er Silk Road. Det var en kæmpe hjemmeside, som solgte ulovlige stoffer og rusmidler. Siden blev taget ned i 2013 af Anonymous, og i 2014 blev Silk Road 2.0 taget ned af FBI. FBI endte også med at finde den kriminelle, der stod bag at lave hjemmesiden, og arresterede ham. Han fik hele 40 år i fængsel.